Hej, og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag skal vi spille Plantesuge. Jeg har tænkt, at i dag skal vi have lavet en restaurant. Og jeg tænkte, den skulle være her. Det er et meget langt og smalt område, så jeg er lidt spændt på, hvordan det kommer til at være. Men jeg tænker, at vi prøver ad, og så må vi se, hvordan det bliver. Jeg har ikke lavet en restaurant før, og så for mig er det meget nyt, og jeg ved ikke helt, hvordan vi skal gøre. Men jeg tænker bare, at vi prøver. Herover ved vores grævlinger, der har jeg jo sat nogle mindesmærker. Og jeg tænkte, at hvis I kunne tænke jer at få jeres navn her ind i vores uge, i Markis uge, så skriver jeg bare en kommentar, at I gerne vil have jeres navn i mindesmærket, om det skal, og så forskriver I, hvad der skal stå. Og så tænker jeg bare, at vi skal gå i gang. Så like og subscribe, hvis det er noget, du kan lide. Hej!
Vino, papa vino, crepas, es sencillo.